flotte fyr har fået lov til at møde Ida Kåre backstage efter hendes koncert. Hej, meget flot fyr. Hej. Fed koncert, jeg er stor fan af dig. Tak. Jeg er faktisk lidt på udvand, jeg kan sige. Okay. Jeg arbejder flikken, så... Det var rigtig fedt at møde Ida Kåre. Så jeg fik lige lov til at gå herover og se dig. Jeg er glad for. Faktisk har jeg gået en modshow til en sang. Den er Let Me Think About It, den er faktisk gået en modshow til. Det er faktisk ret sjovt. Ja, ja. Så der lærte mig at stå tal takt, jeg stod lige sådan tal lige på det tidspunkt. Ja, jeg stod lige og lærte det move der. Jeg er faktisk en rigtig flink person, kan man sige. Helt nede på jorden, så... Ja, jeg går og kalder mig selv flotte fyr, så det må jeg have et vis på, jo. Flotte fyr. Ja. Jeg præsenterer mig selv for Ida Kåre som flotte fyr. Som jeg nu er. Ja, det er VIP. Ja, men det er... Man skal have sensitivt. Hun grinede lidt, da jeg sagde, at mit navn er flotte fyr, og... Så kom jeg til at snakke lidt og kom ind på tatoveringer og sådan noget. Det er farligt, når det er tatoveringer, så åbner 24 timer. Ja, så viste jeg den, jeg har på ryggen, men glad viking. Så hun flad og grinede. Ja, det er rimelig. Okay, der er det stikket. Rimelig stikket. Hvad skal jeg sige? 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 Hvad skal jeg